og velkommen til Krybdyrkompaniet. Vi har fået nogle ting fra krybdyrsiden.dk. Et Reptil Breeze netterrarie. Så har vi fået noget Jungle Dawn fra Acadia. Vi har et mærke som Exotera i forhold til varmelampe, Ampere. Og så har vi Reptil Planet i forhold til varmelampen. Og det vi skal bygge i dag, det er et bioaktivt setup. Vi har vores Reptil Breeze 46x46x91 cm, hvor at der er åben i bunden her. Når vi skal lave bioaktivt setup, så skal vi på en eller anden måde sørge for, at det her jord her, det ligesom bliver herinde. Det gør vi med de her korkplader her, som jeg har skåret til, som vi sætter herinde i. Når vi har sat de forskellige plader ind, og sørger for, at det ligger godt til med vores bund, der er sådan en ekstra plade, man kan købe til de her, som passer perfekt ind til, så skal vi have hældt vores bioaktive jord i. Der skal vi bruge noget sand. Vi skal bruge noget levende sphagnum moss. Vi skal have vores coco fiber. Så skal vi have noget ugødet muld. Og så skal vi have noget aktivt kul. Bioaktiv jord består af tre lag. Bundlag, midterste lag og øverste lag. Nederste bundlag, det består af coco fiber, muldjord, ugødet, kul og en del sand. Når vi blander det sammen, så kommer det til at se sådan her ud. Sådan så vi har en rigtig god bundjord med masser af sand i, sådan så vi får en membran, der kan sørge for, at det vand, som vi har øverst, det dræner ned og bliver ned i bunden, sådan så det er helt mættet i bunden, og så ligesom fordamper opad og sørger for, at planter og dyr har det rigtig, rigtig godt og masser af luftfugtighed. Det starter vi så med at hælde i bund. Og så fordeler vi det rigtig godt ned og presser godt ned, sådan så at rodnettet har en masse at bide sig fast i. Og få sat nogle gode, tykke rødder. Det midterste bundlag, som vi skal lave nu, det består af ugødet muldjord, coco fiber, sphagnum moss, aktiv kul og egeblad. Så tager vi vores apparat og mixer det. Når midterste bundlag er blevet mixet godt sammen, så hælder vi det ellers bare oveni det første bundlag. Sidste bundlag, som er toppen, også på engelsk top soil, der skal vi igen bruge ugødet muldjord, vi skal bruge coco fiber og vi skal bruge masser af sphagnum moss. Og der kommer en masse egeblade til at være ovenover, og så skal vi tilføje vores springhaler og vores bænkebider. Så har vi vores topjord, som vi så tilføjer til allersidst her. Så skal vi have plantet vores paradisfugl, eller vores stralicea, som den også hedder. Og så har vi vores fredslige, som vi skal have ud her. Normalt vil vi fjerne jorden rundt omkring her, sådan så rødderne ikke er eksponeret over for andet. Men fordi at den her fredslige, den har så godt et rodnet, så planter vi den bare direkte, som den er her. Altså, den der fredslige, den skal næsten længere ned. Den længere ned? Mm. Det skal næsten være sådan, så bladet ligger. Ja. Så skal vi tilføje vores springhaler. Der er rigtig godt gang liv i den. Masser af liv. Og det er også nogen, vi har fået fra krybdyrsiden.dk. Så spreder vi rundt omkring her. Ud i terræet. Så har vi vores tropiske hvide bænkebider. Her i. Og dem spreder vi også godt ud. I hele terræet. Og så er lidt jævnt fordelt. Og kan få lov til at grave sig ned. Og til sidst, godt med mad. Egeblade. Pære fra... Vi har... Forfra, så du tager den i en køl. Jamen, jeg kan... Det kan det hele? Ja. Ej, den der den kørt. Bundlag. Okay. Så skulle vi gerne have fået styr på det hele. Vi har fået vores tre bundlag op at køre. Vi har det nederste, det midterste og det øverste bundlag. Vi har sørget for, at der er springhaler og bænkebider, tropiske bænkebider, inde i vores terrarie. Vi har forskellige planter. Og vi har fået vores
Jungle Dawn fra Arcadia op at køre, og vi har vores Reptile Planet varmelampe og vores Exotera varme pære på plads også. Så nu skulle det sådan set være fuldstændig klar til at tilsætte dyr. I vores tilfælde, der skal vi bruge det til at have vores hornworms til at blive til pupper ned i bunden, og så komme op og sprede vores vinger ud, til at vi kan få nogle møl, så vi kan få nogle flere hornworms. Hvis I kunne tænke jer at se flere videoer omkring, hvordan vi laver bioaktive setups, så følg os på YouTube, Facebook, Instagram og gå ind på vores hjemmeside, krybdyrkombineret.dk. Subscribe, like og smid en kommentar, hvis du har nogle spørgsmål. Tak.